Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. 1-0 til Brøndby første halvleg, og så ender vi med at vinde den her 6-1. Hvad er forklaringen på det? Ja, men jeg tror måske, at når man spiller de her kampe, så kan man sige, at man er lidt sådan sammenbragt fra flere hold, kender ikke hinanden så godt. Og man kan sige, at vi fandt melodien i anden halvleg, og ja, jeg tror, det er en del af forklaringen i hvert fald, at vi ligesom fandt ud af, hvor vi skulle løbe hen, og hvordan vi skulle presse og sådan nogle ting, så ja, fik vi straffet dem i anden halvleg. Det var fint. Vi skifter jo også flere unge spillere ind i anden halvleg. Hvad siger det egentlig, synes du, om niveauet blandt vores også talenter, at vi kan gå ind og vende den her kamp så markant, som vi gør i dag? Nå, men det er godt at se. Altså, jeg synes også, at de bidrager hver især med det, de nu kan. Og der er også et par stykker af dem, der får scoret, så rigtig, rigtig god præstation af de unge drenge, og fedt at se, at de bare går ind og spiller som om. Ja, det er nærmest var en U19-kamp også, ikke? De gør deres ting, og det er godt at se. Hvis man lige sådan ser på din sådan reserveholds track record her på de sidste tre kasser i tre kampe, så vidt jeg kan tælle mig til, og så var du også inde og lave flot assist i går i Silkeborg. Hvordan synes du selv formen er lige nu? Den er rigtig god. Jeg har haft en god periode i lang tid nu, hvor jeg har været fit, og hvor jeg ikke har haft nogen problemer, så ja, jeg er i god form, og det kan man også se, så begynder jeg at lave de afgørende ting. Det er jo, man kan sige, godt for mig selv og godt for holdet. Ja, fordi hvad betyder det sådan oven i hovedet også, når man løber rundt derinde, at man kan mærke det? Nå, men det er alt afgørende for mig. Det er det, jeg lever af. Jeg lever af at man kan sige, være afgørende, få en mål, skabe chancer, selv lave mål, så det er alt afgørende for mig. Og jeg er bare glad for, at man kan sige, at det er sådan nu, og jeg føler mig godt tilpas ind på banen.